Kender du det, at stygeprættet altid bryder sammen? Prøv vores nye revolutionerende produkt. Mand. Oh, mand. Ofte kan det være svært at falde i søvn i sin yndlingsstol. Se selv her. Styr på søvnen med mand og mand. Og hvem kender ikke følelsen af kolde badeværelsesgulve? Nu er løsningen her. Mand. Oh, mand. Driller knæerne? Er det umuligt at komme af med overtøjet? Prøv den nye mand, oh mand. Gennemtænkt, så det knager. Passer et hvert hjem. Se hvor let mand, oh mand går under sengen. Køb den allerede.